Hej Cecilie, det er min skulpturanalyse. Jeg skal måske lige vise den skulptur, jeg har analyseret. Det er den, du ser ude i venstre side af skærmen. Det er en skulptur, forestiller en kurs. Den er nøgen. Den står i frontalstilling, altså man kan lave et T hen over brystet, hen over kroppen på den. Skulpturen har en meget kraftig kropsbygning, har nogle let fortegnede knæ, og der er også blevet forsøgt at illustrere både mave- og brystmuskulatur samt også armmusklerne. Skulpturen har let knyttede hænder, hårpragten ser unaturlig ud, den ligner en paryk mest af alt. Hun har store udstående øjne. Ansigtet er alt i alt ret udtryksløst, dog kan man lige se et smil, måske et arkaisk smil. Det kommer an på perioden. Datering. Den er groft udskåret, den her skulptur. En grov træk, unaturlige proportioner. Det er også derfor, at jeg tror, det er fra den arkaiske periode. Det er i hvert fald det, jeg vurderer den til at være. Samtidig med, at man også selvfølgelig kan se det arkaiske smil, som er et kendetegn ved perioden. Plus den står i den her frontalstilling, altså den er ikke forsøgt på nogle skævvridninger af kroppen osv. Altså meget simpelt. Okay, så skulle vi vist være tilbage med tolkningen. Kursen, den har en meget kraftig fremtoning, altså kraftige træk. Den er forsøgt at gøre meget muskuløs, og derfor er den også sådan lidt frygtindgydende, den er måske ærefrygt, ikke? Og jeg tænker, at den godt kunne have været måske et gudeligt billede, eller sådan noget. Måske en vagt foran et tempel, i og med at den har en fysisk frygtindgydende fremstilling, hvis man kan sige det. Perioden, den arkaiske periode, den foregår fra 740 Kristi til 480 før Kristi, og perioden er præget af, eller kunsten i perioden er præget af egyptisk kultur, altså, der har været store omkostninger i den her periode i forbindelse med fremstillingsskulptur, fordi de havde primitive værktøjer, og det var generelt sværere at skaffe materialerne og så videre dengang, fordi det er så lang tid siden. Og så hvis man tolker i forhold til perioden, så er jeg kommet frem til en konklusion, at på grund af de høje omkostninger, der har været med at lave sådan en skulptur her, så har den kursen altså højst sandsynligt været fremstillet af mænd med mange penge, måske adelige, måske altså i hvert fald aristokrater, kunne man forestille sig. Enten stå ved deres palads som en vagt, altså grundet den kraftige fremtoning den har, eller også som et gudesymbol ved en helligdom, eller igen som en vagt ved et helligdom. Det er svært at sige. Og perspektivering, så har jeg så valgt at perspektivere til nyklassicismen, fordi at på trods af de mange forskelligheder, der er for nyklassicismen, som nyklassicismen er jo præget af dyrkelsen af det realistiske, og hvis man kigger på den her kurve, som jeg har valgt, så er den jo ikke ligefrem realistisk, kan man sige det i sin fremtoning, men man kan også til gengæld se, at forsøgene på at skabe eller at illustrere muskulatur omkring mave og bryst og arme og knæene også, der er altså allerede begyndt hvad kan man sige, realistiske tendenser at komme ind i kulturen på det her tidspunkt. Og nyklassicismen er jo også en slags forgyldelse af den antikke periode, hvor man ligesom, det viser jo så senere, at man ligesom har fejlfortolket, men ligesom, jeg synes man kan se, at den her skulptur fra den arkaiske periode, den ligesom lægger nogle af grundstenene til det, som der senere skal blive en nyklassicismen. Og ja, det var sgu egentlig det, jeg havde. Tak fordi du gad lidt.